Dags YouTube, eller det er fordi, jeg ikke lige kender nogen navne. Jeg har tænkt mig at informere med Minecraft. My name is Hans. Det er 7 år. Nej, det er 8 år. Jeg er ikke så god til engelsk. Fuck my life! Ej, haha. Jeg har tænkt mig at spille Minecraft før. Men måske, hvis det kommer så godt. Jeg har også tænkt mig at lave nogle plaffervideoer. Hvis I ser nogle andre af dem, og I har en kanal, hvis den for, den er god eller dårlig, skriv kommentarer, hvis I har problemer med det. Eller hvis jeg er noget mod det. Så ses der i YouTube.